Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Gabor. Her er en rigtig smart ballerina, lavet med spidssnude. Den er lavet sortglat skind, og så har den lige den her slisse her foroven. Så har man lidt bred fod, så kan den altså godt være her i. Alt indvendigt er lavet blødt skindfor, god fast hælkappe. Og så har den her tykke bund nedenunder, som er lidt et plateau. Halvdelen er lavet espadrilla, så det lige giver lidt mere ung look. Og så har den en gummisål her nedenunder, som er dejlig at gå i. Husk, den er lidt til den store side. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.